Højt fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemand, spille op. Nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min. Ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises. Siden skal det spises. ¿Qué crees? Se hvor lille får det godt. I forstår at trave. Lad den lille Signe flot få sin julegave. Løs kun selv det røde bånd, hvor du ryster på din hånd. Når du strammer garnet, glæder du det barnet. Peter har den græsmarkær, hvor tummen hænger. Hver gang han den kommer nær, vil han ikke længere. Hvad du ønsker skal du få, når jeg blot tør stole på, at du ej vil tromme, før min sang er omme. Legal. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julevarer giver til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for inden kommer festen. I thought it was supposed to dance too. It was not supposed to dance, okay, sorry. Ja, jeg var faktisk... Siden 10? Página 10. Página T. Hvorfor vil du ikke blive? 1, 2, 3. Okay, farvel. Loftet sidder næste julebrød. Deixa que eu venha. Ai, eu amo essa. Han ikke bare spiser og er så glad, for julebrød er festemad. Men rundt omkring alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegodter, og de danser rundt i regn. Ai, meu Deus, o cachorro. Nissefar, han truer med sin store skæg. Vil I nu se, at drømme væk? For jeg vil have min julebrød i ro og fred, og ingen vil jeg dele med. Tá falando do riso do arroz doce. Og de danser, og de sanser, og de svanser. De kigger efter glæde, og de danser, og de står og næsten til de rent hjem. Skift. Nissefar, han er en lille nissekop, og med sin kop, han gør et hop. Ai, essa foi dançar. Ikke holder op, når katten kommer, skal I nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange, og så bange, og så bange. De vender sig og danser et par gange, og 1, 2, 3, så er de væk i en sæk med lakridskonfekt. Falando de arroz doce, do rato. As letras são uma gracinha. Man må løbe sig varmt. Hvor Nu sætter vi den der julesang på. Ja, gør det. Så kan de høre, hvordan det skal lyde. Hvorfor I nu? Så sætter vi CD. Ah, ja. Yeah. Agora eles vão pôr um vídeo pra vocês saberem como é que é a música de verdade. A música de verdade? É. We don't expect it's better than what we just heard, but maybe a little bit. But it was one of the best years I have been here. Everybody singing, laughing, and so on. And recording everything. Yes. I love this last one, and I love that one. I asked it's not here. Shadow. Shadow. Ai, susto, eu levei a... É, achei que ela tava andando sozinha. Shadow. Choque, I tried it.